En lille disclaimer. Jeg opfordrer ikke nogen til at bryde loven. I stedet så opfordrer jeg til, at man tænker selv og over det liv og de værdier, man efterlever. Microdosing er som udgangspunkt ulovligt, eller det vil sige, det at indtage microdoser er ikke ulovligt. Din krop er dog stadigvæk din egen ejendomsret. Men når det er sagt, så er det altså stadigvæk ulovligt at besidde, behandle, forarbejde og indføre stoffer, der bruges til microdosing. Så man kan sige, at i det lys, så er den eneste helt lovlige måde at microdose på, det er altså ved knæfald på en mark og bide en psykedelisk fritvoksende svamp over med munden uden at bruge hænderne. Og men det helt sikkert både er sundt for samvittigheden og med de mange gode stræk også sundt for den nedre del af ryggen, så er det her nok næppe en plausibel vej for de fleste at skulle microdose. Det første spørgsmål, man skal stille sig selv, det er, om man er villig til at udføre en offerløs, potentiel kriminel handling og se sit eget liv og sin egen velbefindende i den kontekst som værende over loven. Og næst stille sig selv det spørgsmål, om man er villig til at tage den risiko, der følger med, hvis det usandsynlige skulle ske, at man bliver opdaget i sit lovbrud. Hvis man kan svare ja til de her 2 spørgsmål, så kan man gå videre til den mere praktiske del i forhold til, hvordan man får fat i sine microdoses. De 2 mest almindelige substanser, der bruges til microdosing, det er LSD og psilocybin. Og det er de 2, jeg vil kommentere i videoen her. Både LSD og psilocybinsvampe handles i mange forskellige sociale kredse. Men hvis du ikke lige skulle befinde dig i en social cirkel, hvor den slags handles, så er der som udgangspunkt 3 forskellige måder, hvorpå du kan fremskaffe LSD og psilocybin. På internettets mørke sider, der kan man i dag købe og sælge alt, og selvsagt også LSD og psilocybinsvampe. Når man handler på the dark web, så er det ofte med bitcoins, og det man køber bliver derefter sendt hjem til dig som en pakkepost. Og selvom LSD og svampe nok ikke er de typiske ting, der bliver kigget efter ved en kontrol, så er muligheden der jo selvfølgelig stadig for, at en pakke den bliver taget. Den store ulempe ved at købe sine microdoses på the dark web, udover sandsynligheden for at blive taget, det er, at du er med til at støtte organiseret kriminalitet. For selvom du kan retfærdiggøre din egen anvendelse og handling, så kan du ikke redegøre for den fulde værdikæde af dine microdoses. De næste 2 måder at skaffe sine microdoses på, de handler kun om svampe. I Danmark der vokser der flere forskellige typer psilocybinsvampe. Det er altså muligt at plukke sig til det, man skal bruge for at microdose. Sæsonen den er som med alle andre svampe bedst i det tidlige efterår og frem til den tidlige vinter. Og som sagt, så er der altså flere forskellige slags psilocybinsvampe, og derfor er det også rigtig, rigtig vigtigt, at hvis du vil den vej, at du sætter dig rigtig godt ind i, hvordan du genkender den ene sort af svampe fra den anden. Der findes forskellige fora og Facebook-grupper, hvor du kan få hjælp til at identificere de svampe, du har plukket, også psilocybinsvampe. Og husk, hellere spørg en gang for meget, end en gang for lidt. Den sidste og i min optik bedste vej til sine microdoses, det er at dyrke sine svampe selv. Det lyder umiddelbart mere omstændigt, end det i virkeligheden er. For svampedyrkning er faktisk utrolig let, når det gøres med udgangspunkt i et såkaldt svampekit.
Svampe er i sig selv ikke en selvstændig levende organisme, der vokser og gror. Svampe er i stedet et frugtlegeme, som vokser ud af et cellenetværk, der kaldes mycelia. Man kan sammenligne det lidt med, at æbler er frugtlegemer på et æbletræ. På samme måde er svampe frugtlegemer på det her mycelia. Myceliet det vokser normalt under jorden, for eksempel i skovbunden, og når vilkårene er optimale, så skyder det sine svampe op, fuldstændig ligesom æbletræet sætter sine frugter. Med et svampekit, der køber du den levende mycelia, og så venter du på, at den skyder de her svampefrugtlegemer op. Det er utrolig let at administrere. Et svampekit, det kommer ofte med mycelian i en lille plastikboks og så en tilhørende plastikpose. Og det eneste du skal gøre, det er at tage låget af plastikboksen, sætte den ned i plastikposen, lukke posen og så bare vente. Og efter cirka 7-10 dage, så begynder svampene at skyde op fra myceliet i plastikboksen. Sådan et svampekit det koster omkring 50 euro, og det kan købes på nettet fra hollandske webshops. I Holland der er mycelia nemlig ikke ulovligt, og teknisk set så er mycelia heller ikke ulovligt i Danmark. Mycelia indeholder nemlig ikke noget psilocybin i sig selv. Så i teorien er det først når myceliet det sætter sine frugtlegemer, at du bryder loven. Og det er den helt store fordel ved den her løsning. For du handler med en lovlig webshop på nettet, og du støtter ikke organiseret kriminalitet. Og grundet lovligheden i Holland, så er der meget høj transparens. Det vil sige, du kan være sikker på at få det rigtige svampekit med de rigtige svampe. Og du har samtidig en virksomhed, du kan spørge til råds, hvis du skulle have problemer eller spørgsmål i forhold til at anvende det her svampekit. Du kan købe et svampekit rigtig mange forskellige steder. En simpel Google-søgning, og så er du i gang.